undervejs, vi har bygget tingene op. Nu er Monony kommet til. Nogen vil gerne være med igen. Men det vi skal have nu, det er en bred, solid ejerkreds, som kan gøre noget aktivt. Det kan være omkring udvalg, det kan være omkring ambassadører for sponsorater. Det skal bare være en bred kreds, og der skal selvfølgelig også være plads til dem, der gerne vil bare lægge nogle penge. Og det er der selvfølgelig nogen, der vil. Men det er mange penge, vi egentlig skal lykkes med, hvis vi ikke styrker driften derovre, fordi så skal de nye penge også overlukke noget af det gamle hul. Og det er det, der er så svært, når Mosker han råber der ved Gadekær, at vi mangler 3 millioner. Vi mangler at lukke et hul, og så har vi nogle nye penge, som helst ikke skal ryge ned i det hul, men blive tilbage, så vi kan starte på en frisk og have en kapital, og så sætte tæring efter næring derfra. Så det er derfor et af driften med støttebevis og så videre. Noget andet er, at man bliver klubejer og kan købe en aktie i klubben for 10.000 kroner op. Og det går vi ud og sælger fra i dag, op til 4 millioner. Og den første har meldt sig. Det er faktisk ikke åbent endnu, men han har brugt 100.000 af sin pension. Han kan blive 20% af sit pensionsbeholdning for, eller til at købe risikofyldte aktier. Det må man sige, sportsaktien er. Så det skal jeg lige huske at sige. Men vi er altså i gang. De første 100.000 er gået og tage for nogle pensionspenge. Jeg skal ikke opføre det til det ene eller det andet, men jeg håber, at jeg alligevel køber en aktie på den ene eller den anden måde. Og så kan I prale af, at I skulle forrest til det. Hvis vi ikke får 3 millioner ind i de aktier, så får I penge tilbage. Hvis vi ikke får 3 millioner ind, så ryger penge tilbage, og så er det også game over, som jeg sagde. Så vi støtter herover for nogle landskabsbilletter og en fed sæson. Kommer til måske finalen. Over på aktiedelen, der skal vi bygge fremtiden. Og der investerer man i klubben. Men investeres der ikke nok, så ryger penge tilbage på jeres konto. Men selvfølgelig lykkes vi sammen. Materiale, jeg har det ikke her, jeg tror det er lige kommet fra trykken nu, men I kan skrive en mail til kontoret, hvis man er interesseret i at høre mere om det. Sådan et 18 stort materiale, hvor der står lidt om budget og det ene og det andet. Og hvorfor har vi så ikke står her om 3 år igen, hvis vi får alle de her penge ind? Men det gør vi ikke, fordi nu har vi de unge mennesker, vi har et billigt hold. Jeg har lige fortalt, at vi har slanket administrationen deroppe til at blive 50% af hvad den er i dag i fremtiden. Vi sætter tæring efter næring, det vil sige, at vi regner med de sponsorindtægter, vi kan se, der har været i 3 år. Vi regner ikke med, at der kommer Coca-Cola, Red Bull eller hvem det måtte være ind med kæmpe, eller måske en bank, ligesom håndbold har. Vi regner ikke med det. Kommer det ind, jamen, så kan de penge ryge ned på holdet. Man kan få nogle bedre imports. Så lige Christian fra Esbjerg var, vi kan få de lager tilbage ned fra dem. Men kommer de penge ikke, så klarer vi os med de imports, vi har, sammen med de danske spillere og de helt unge spillere. Aalborg-modellen, det er den, vi holder os til. Så derfor ryger vi ikke i et hul igen. Vi skal ikke til at opfinde klubben en gang mere. Vi skal køre med de talenter, vi har. Så vi skal lykkes forbandet hurtigt, så vi kan forlænge kontrakt med de unge mennesker og med Paul Thomsen, som gør et fantastisk arbejde dernede og vil de unge mennesker. Så det er egentlig det, der skal til for at lave et bæredygtigt projekt for hockey i Aalborg. Så styrk driften, køb nogle aktier, og så bakke op om de unge mennesker, selvom det ikke går deres vej altid. Yes, så tror jeg ikke, det er... Jeg håber simpelthen ikke, det er for forvirrende. Nu har jeg sagt det 1000 gange til mange erhvervsfolk. Så det kan jo godt være på den ene eller den anden måde, man tænker, at det skal der volapyk. Men det er ikke volapyk. 100 kroner, det gør en forskel, hvis der kommer nok af den. Og vil man være klubejer, så synes jeg egentlig også godt, man kan være med på den ene eller den anden front. Så 4 millioner, det er ikke meget, hvis det er de her 400, der giver 10.000 hver. Det er heller ikke meget, hvis det er 4, der lægger 1 million hver. Men jeg vil egentlig hellere have en bred kreds, så vi kan stå sammen og være ambassadører på det her. Yes! Tak fordi I kom. Tak fordi I kom, og tak for opbakken hele vejen igennem. Og gå ud og spred det budskab her, fordi naboen løser ikke det her problem, det er. Og når vi har løst det sammen, så skal vi også være her mange år fremad og se noget dejligt hockey med naboens knægt, og hvem det nu er. Krydder med et par gode spillere udefra, men det bliver Aalborgvejen. Og vi skal stå sammen, og vi skal stå sammen om det kontor, ligesom Pøjer Support har sagt, vi kommer og hjælper. Nogen vil lave hjemmeside, nogen vil lave Facebook, nogen vil sørge for bitten. Det skal være så, at vi stadigvæk kan opretholde det niveau, vi har i Aalborg, men bare med færre ansatte. Så frivillige hænder. Så dem, der skriver negativt ud på medierne nu, hellere løbe ud til en sponsor og sige, her er en støttepakke til 1000 eller 3000, så kan I være efter os senere.
Så tak for fremmødet, tak for støtten. Hjælp hinanden. God kamp.